Hej, og velkommen til tredje del af mit kursus i moderne fingerspil, eller fingerpicking, trævispicking, som man kalder det i engelsktalende lande. Og inden vi så starter med det, så får du lige her stemmetonerne, så du kan prøve efter, om din guitar stemmer. Den dybe E-streng, 6. streng. A-strengen, 5. streng. D-strengen, 4. streng. G-strengen, 3. streng. H-strengen, 2. streng. Den høje E-streng, 1. streng. Vi har i de foregående indlæg lært at spille med tommelfingeren, der regelmæssigt holder pulsen på de dybe strenge, og så lærte vi at lægge nogle af de lyse strenge på mellem takslagene. Det er en fingerspidsform, hvor det er meget udbredt, at man har synkoperede toner, betoninger mellem takslag. Vi lærte så også at veksle mellem nogle af de dybe strenge. Selvom det er en synkoperet fingerspidsform, så kan det forekomme, at man spiller nogle toner lige på takten. Det vil sige, at der slås en lys streng an samtidig med et tommelfingeranslag på de dybe strenge, og ikke som i de foregående lektioner imellem. Og det er især noget, man skal tænke på, når man kommer så langt som til at spille melodier i denne fingerspidsform. Vi skal prøve at føje til det mønster, som du allerede kan. På første takslag, så slår første streng an med ringfingeren og fortsætter så ellers, som vi har lært indtil nu. Men så skal pegefingeren slås an imellem andet og tredje takslag nu på tredje strengen og langfingeren mellem tredje og fjerde takslag på anden strengen. Og prøv at spille de tre akkorder, C, F og G7, med denne ekstra tilføjelse. Og når du så kan det, så prøv Blowing in the Wind med dette fingerspil. Du skal først lige prøve at høre, hvordan det lyder. Her er det med C-akkorden. Her kommer det så med F-akkorden. Og nu med G7. Og nu vil du så herefter igen kunne høre mig synge et vers af Blowing in the Wind med det der fingerspil og denne tilføjelse. How many lows must a man walk down before you can call him a man? How many seas must a wanderer have sailed before she sleeps in the sand? How many times must a candle was fly before they fall, they were bent? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Sørg for at øve det, og få det godt ind og sidde i fingrene. Vi ses næste uge. Hej.